Hej alle sammen, og velkommen til Knit with Loffegaards strikkepodcast. Jeg hedder Louise, og det her det er min strikkepodcast. Og jeg tror, vi er nået til afsnit 18, noget i den retning. Sidste strikkepodcast blev jo lidt mærkeligt, fordi at jeg havde lidt problemer med, at mit kamera, som altså det er bare min telefon, den lige pludselig zoomede helt meget ind eller helt meget ud, og det var totalt ubrugelig sidste halvdel af det, jeg havde optaget. Så jeg håber, at det bliver bedre den her gang. Og det er blandt andet derfor, at vi sidder herinde, som tydeligvis ikke er mit soveværelse. Eller, det kan man selvfølgelig aldrig vide. Men det er min datters soveværelse. Har jeg fyldt med Pokémon og hendes nyeste erhvervelse, eller nyeste bamse, eller det er det nok sikkert ikke engang, men hun fik en rimelig stor hund i julegave af min søsters hår. Den er ikke så lige til at gemme, kan jeg fortælle. Så den er altså lige med i dag. Og så må man også bare sige, at det er nok ikke den bedste baggrund til strik. Altså i forhold til, at den er lidt rodet og med mange farver. Men nu bliver den sådan her i dag. Blandt andet fordi, at der er rigtig dårlig belysning nede i stuen. Fordi det er så skarp lige her til forår, og det kommer lige ind i hovedet på mig. Og to, fordi at min mand er begyndt at lave diamond art. Ja, det har ikke gået noget tid, men lige nu fylder det hele spisebordet. Så jeg kan slet ikke, jeg kan ikke være nogen steder. Så jeg har snedet mig ind på lille pigens værelse. Og så må vi se, hvordan det går. Nok om det. Det skal handle om strik, og det er et helt almindeligt afsnit i dag, så det er færdige projekter og i gang med andre projekter og kommende projekter. Og til at starte med, så kan vi lige snakke om, hvad jeg er på. For det er min Sheep Camp sweater, som jeg snakkede om sidste gang, at jeg bare lige manglede at få blokket. Det har jeg fået gjort nu, og den er færdig. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan nå at tage nogle billeder, så I ligesom kan se det. Det synes jeg også selv er meget rart, men det er det der med tiden. Jeg prøver at få det passet ind. Den er strikket i det her Fisherman's Wool fra Line Brand Yarn, og så en tråd uld fra Middelaldercenteret på Lolland, er det, hvis nok. Og en tråd i det sådan et merino garn, som fantastiske Anissa fra Uden Lykkepiller havde farvet og sendt til mig i min adventskalender. Så den må jeg holde sammen, så det passede nogenlunde med tykkelsen på Fisherman's Wool, som står til at være en Aran weight. Altså den er lidt mere end en DK weight. Den er en lille smule tykkere, og det opfører sig i hvert fald en lille smule tykkere, når man strikker med den, synes jeg. Men jeg var også meget nervøs for, om den ville være for varm at have på, og om den ville bløde lidt op i, altså når jeg blokkede den, for den var meget stiv sidst. Og det har den gjort helt vildt. Altså den er meget mere, altså den falder meget mere. Den er stadigvæk, altså fordi det jo så er mønsterstrik, den er jo ikke kold, den er varm, og den er tyk heroppe, hvor der ligesom er, dobbeltstrik. Men jeg valgte jo så med vilje at lave den med kortere ærmer og lave den cropped, og jeg har haft den på arbejdet og selv her i solen. Så har den faktisk været enormt behagelig på, fordi at man jo kan ånde i den, og fordi jeg har mine arme bare. Jeg må så sige, at jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg havde strikket ærmet 5 cm længere. Måske ikke engang så meget. Bare så det helt, altså, fordi lige nu er den lige ned over albuen. Og det er egentlig der, jeg gerne vil have, at den skal sidde. Men lige så snart jeg bøjer min arm, hvilket jeg jo gør, når jeg sidder og arbejder, så kører den altså op over albuen, og så laver den her irriterende fold. Så det ville jeg ønske, at jeg havde gjort. Jeg kan selvfølgelig lave det om, men det vil enten kræve, at jeg trævlede det sidste mønster, som jeg har lavet her, op, eller at jeg klippet op, strikket
det hvide stykke her længere, og så syde det sammen igen, altså med sådan med maskestik. Og jeg magter det helt ærligt ikke, og det kan godt være, at jeg gør på et eller andet tidspunkt, men vi er nok alle sammen klar over, at det er en af de ting, som kommer til at være et nice to do, ikke et need to do, og derfor kommer det bare til at blive brugt, som det nu er, indtil fanden tager ved mig på et eller andet tidspunkt. Det, nogle gange sker der jo ting. Så det var en meget lang intro om mit pullover, som altså er Sheep Camp Sweateren af The Native Knitter, mener jeg nok. Og ellers så skriver jeg det, som jeg plejer. Yes! Det er så noget at se sidst. Det var jo netop, at jeg havde enormt mange igangværende projekter. Fordi jeg havde haft januar, hvor jeg bare måtte slå op til alt. Og det der er, når man slår op til rigtig, rigtig mange ting, det er, at man jo så også lige pludselig bliver færdig med alting på en gang. Det er jeg dog ikke, men det er tæt på. Jeg er i hvert fald blevet færdig med rigtig mange ting. Og nogle af tingene har jeg gemt til næste gang, fordi at jeg mangler at hæfte ind og blogge, for eksempel på min artisansvitter. Og så er der også en anden strik, som jeg slet ikke har vist jer endnu. Men den får I lov til at se mere om i minisoden. Så lad os tage de ting, som jeg i hvert fald kan vise jer, at jeg er blevet færdig med. Godt. De ting her er heller ikke blevet blogget, fordi lige nu har jeg kun plads til at vaske og blogge én ting ad gangen. Og altså det er jo stadigvæk koldt, trods det lækre solskin. Så det tager også et par dage i hvert fald, før tingene er vasket og tørre og så videre. Så jeg havde gang i denne her, for at få blogget den, og så har jeg faktisk haft lidt med knapstolper og så videre, så det har jeg brugt noget tid på at blogge. Så der er ikke nogen af dem, jeg viser nu, der er blevet vasket og blogget. Men jeg tænker, det går alligevel. Yes! Første skud på stammen. Min Ollie slipover fra Second Knit, strikket i Big Suri fra Knit by Moltrup og Baby Lama fra Ladybug Yarn i sådan naturlig grå. Den er ret oversized, og det skal den også være. Jeg kan måske prøve at sætte et billede ind af designeren, der har den på. Den er strikket med altså sådan ret standard drop shoulder konstruktion, hvor du strikker bagstykke og så samler op til forstykke og så strikker rundt og så videre. Og der er ombukket halskant og dobbeltrib i ærmer og se, det er der, hvor jeg aldrig husker, det hedder kroppen. Bunden af kroppen er der dobbeltrib. Mine ærmer er blevet lidt smalle, og det kan være, at jeg samler dem op. Nu må vi se, når jeg blokker den. Ifølge altså designerens tanke med dem, skal de være ret vige, ærmerne. Og det er jo ikke, fordi mit ærmegab som sådan er mindre. Jeg har bare ikke samlet lige så mange masker op. Fordi min tanke også var, at jeg godt kunne finde på at bruge den her altså mere som en top-agtig. Altså det kommer altid til at have noget inden under, men altså uden ærmer indenunder. Lange ærmer indenunder. Og derfor ville jeg heller ikke have, at man sådan kunne kigge alt for meget ind i ærmegabet. Og når jeg har den på, igen, jeg skal prøve at lægge nogle billeder ind. Når jeg har den på, så synes jeg faktisk, det sidder rigtig fint. Altså den slutter sådan ligesom til hernede på ærmet, eller på armen. Så den sidder faktisk ret pænt på. Så derfor er jeg ikke sikker på, at jeg laver det op. Og det kan også godt være min aflukning. Jeg bliver aldrig gode venner med at lukke af italiensk aflukning, når det er dobbeltrib. Altså, jeg har jo lavet det her på alle afslutningerne, hvor man flytter rundt på maskerne, så man bytter ret- og vrangmasken om på pinden,
Sådan så, at den kommer til at ligge som enkelrib, og så strikket to omgange med dobbeltstrik, og så lavet italiensk aflukning bagefter. Men jeg ved egentlig ikke, om jeg synes, det bliver synderligt pænt. Men altså, der er jo ikke nogen, der ser det, når først musikken spiller. Det må man så også bare sige. Og det der meget fnullerede, bløde garn, som Big Surin er, skjuler også det meste. Den er meget længere, eller ikke meget længere, men den er en del længere bagpå end foran. Det kan jeg meget godt lide. Det synes jeg er et lækkert design feature. Og der er også ret mange vendepinde i nakken, hvilket jeg også godt kan lide. Nok fordi jeg efterhånden er lidt krumrykket, så det passer mig bare bedre på den måde. Jeg håber virkelig, at jeg når at få god brug af den her, inden at det bliver alt for varmt. For den er... Det var jo lidt det der med at se, om lamagarnet vil gøre, at den blev mindre varm, og det kan jeg jo ikke rigtig fortælle, før jeg så begyndte at bruge den, og det er altså ikke endnu. Til gengæld må jeg sige, at min oplevelse med Big Suri, som jeg heller ikke helt er sikker på, om Knit by Moltrup stadig fører, at det fnuller mere end andet surigarn, jeg har arbejdet med. Altså det fælder mere, yes. Der er ret mange sådan fibre fra det. Og så, altså, jeg synes, det er krasset en lille bitte my. Altså, det er virkelig lidt. Og det kan også godt være, at jeg bare har været sart den dag. Men i forhold til andre suri, jeg har arbejdet med, der kan jeg godt mærke, at det her er en lidt anden komposition. Jeg mener, der er også noget merino og noget polyamid i. Så... Alt i alt, så er jeg jo super tilfreds med resultatet. Den er blevet lige som jeg havde tænkt mig. Den var super hurtig at strikke på pin 5, mener jeg. Og ja, nu må vi bare se, hvordan den kommer til at være i brug. Jeg vil lige vise jer, nu kommer altså til at larme. Jeg skal prøve at gøre det så lidt som muligt. Jeg tog lige et nøgle med af det lame garn der, som er med i svinteren eller i slipoveren. Altså det er sådan lidt, det er jo gråt, men det har så sådan lidt et brunligt skær også. Men det passer super godt sammen med surigarnet. Og altså det her er blødt i hvert fald. Det er virkelig lækkert. Og også lidt fluffy i sig selv. Altså det har en halo. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nu skal jeg lige dække på mig selv. Ja, virkelig lækkert. Og jeg har også et helt nøgle tilbage. Jeg havde 3 nøgler, altså så 300 gram, og jeg har 130 tilbage, tror jeg. Så skal jeg finde ud af, hvad jeg skal bruge det til. Det er en fingering weight, så det har jo været nok 1100 meter, sådan noget lignende, 1150 meter. Ja, spændende. Og... lige for tiden er jeg, altså jeg har aldrig været god til yarnchicken. Det passer mig bare rigtig dårligt. Jeg får stress af det, så jeg vil egentlig hellere købe for meget garn. Men jeg har samtidig også virkelig prøvet at passe på ikke at købe for meget. Og ikke ende med at have sådan nogle enkelte nøgler liggende, som jeg ikke vidste, hvad jeg skal bruge til. Men jeg manglede simpelthen både altså alle ribkanterne og... Der er jo også vendepinde i bunden her, for at lave bagenden længere end foranden. Og så jeg var simpelthen så nervøs for, at jeg ville løbe tør for den sugesilke. Jeg havde 5 nøgler, og jeg tænkte, det kommer bare ikke til at gå. Altså, så må jeg stoppe med at lave vendepinde nu, og så kan det være, at det går alligevel. Så jeg stoppede faktisk med at strikke bagpå, og så tænkte jeg, nu laver jeg halskanten og... ærmeribne, og så må jeg se, og jeg tænkte, det kommer aldrig til at gå. Så jeg måtte ud og søge med lys og lygte for at finde den her Big Suri fra Knit by Moltrup i lysgrå, tror jeg den hedder. Og kunne kun finde den et sted på nettet. Og endte med at bestille derfra. Og altså, fik jeg brugt det? Nej. Så nu har jeg et nøgle tilbage i det her Big Suri, der lever
noget i retning af 90 meter eller sådan noget på 50 gram. Jamen, det er sådan helt fjollet. Og det, fordi der var porto på det ene nøgle, så tror jeg, jeg betalte 150 kroner for det. Det er så fjollet, men jeg er virkelig dårlig til jerntjekket. Det må komme med i en uge eller et eller andet på et tidspunkt. Det skal nok blive brugt. Men det var også derfor, jeg til at starte med faktisk havde strikket ribkanterne smallere. Det pillede jeg altså op og lavede i den længde, som der stod, det skulle ifølge opskriften. Fordi det synes jeg også var en del af lukket. Se! Og lige slip over fra segment. Projekt nummer 1. Godt så. Projekt nummer 2. Min Leith cardigan fra Rebecca Clough, som stadigvæk er lige svær at vise jer, fordi jeg ikke har fået knapperne på endnu, så man er færdig og færdig, men altså, der er hæftet ender, og der er lavet knaphuller, og alting er syet fast, og så videre. Den her knapstolpe er en, man strikker for sig selv, eller man kan sige, ved siden af, og så syr på ved maskesting. Absolut ikke noget, jeg ville tænke ville være min favorit, fordi jeg hader at sy, og jeg er altså dårlig til det. Men jeg er faktisk blevet rigtig godt tilfreds med resultatet, og jeg synes, den har lagt sig enormt flot. Altså, det kan nogle gange godt være svært, synes jeg, med de her knapstolper, at få dem jævne, især når det er en, altså sådan en V-hals. Man skal både have ret godt styr på sin strikkefasthed, og også længden osv. Og men opskriften forklarer det så fint. Og jeg har også de knapper, der skal i et eller andet sted. Det er de her, som jeg faktisk havde på lager, fordi jeg havde tænkt mig, at de skulle være brugt til en anden cardigan. Hvor vi kører. Men det er sådan en lille perlemors-agtig fra Selfmade. Altså, de er jo bare plastik. Men jeg synes, de passede så fint til, fordi de både var så lidt til den lille og lidt til den lyserøde. Så jeg mangler sådan set bare at få syet de knapper i. Der skal 5 knapper i, så vidt jeg husker. Man kan også få lidt til efter. 1, 2, 3, 4. 4 knapper i. og så er den simpelthen klar. Grunden til, at jeg ikke har syet knapperne på endnu, er fordi, at jeg ville vente til, den var blokket igen. Den er ikke vasket og blokket, og det kommer over til at gøre noget også. Men jeg er faktisk blevet rigtig glad for måden, den... Altså den der sådan lidt cropped, meget friske, sommerlige fornemmelse, der er i cardigan. Det, jeg synes, det var sjovt at lave det her. Altså, det er jo intarsia, men det er jo nok intarsia på C-niveau, D-niveau. Og det kan næsten ikke blive nemmere. Men jeg synes faktisk, det er blevet rigtig fint. Ja, alt det her er super godt frisk med den. Jeg strikkede den i... drops, hvad hedder det? Det hedder drops silkealpaka, brushed silkealpaka i den lyserøde og lilla. Og så er der drops alpaka bouclé. Og så er knapstolpen simpelthen bare ufarvet sokkegarn, altså sådan merino, hvad hedder sådan noget, merino polyester. Nylon. Marino og nylon i en DK weight. Jeg havde lidt problemer med at finde ud af, hvad jeg synes strikkespladsen skulle være, så derfor var det her, hvor jeg trævlede op rigtig mange gange til at starte med. Men jeg er blevet super godt tilfreds. Jeg har 2 tråde i den brush alpaka. Jeg har 1 tråd i bukléen, som fylder virkelig godt op. Og så selvfølgelig kun 1 tråd i knapstolpen. Så ja, jeg glæder mig helt vildt meget til at komme til at gå med den. Selvfølgelig er den jo ikke... altså, den er også varm, men det er en cardigan, og det var jo blandt andet derfor, at et af mine strikkeforsætter for i år, netop bare, at jeg skulle have flere cardigans, fordi altså, jeg er lidt en frossenpind, så jeg kan altid bruge en cardigan. Det er sådan en hel års ting. Så ja, jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg har endt med at bruge cirka 2-2,5 nøgle af hver af de brushed alpaka silk. Jeg har brugt altså lige omkring 2 nøgler af
buklen. Altså, det er som om, det er en meget drøjt garn, fordi altså, det har jo så kun strikket enkelt tråd på, selvom det faktisk har samme løbelængde som en brush alpaca. Så det, på en eller anden måde virkede det meget drøjt, fordi at jeg har brugt meget mindre af det. Sjovt nok. Og så har jeg brugt lidt under 100 gram til knapstolpen. Ja. Leith cardigan af Rebecca Chloe. Færdig. Næsten da. Dut. Så. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg sidst havde været dygtig, og så havde sat sådan project markers. Progress keepers, det er det, jeg prøver at sige. I både i slipoveren og også i min stormsvitter. Og jeg må bare sige, det giver måske ikke så meget mening for mig at have de der progress keepers. Ingen gang, når jeg har så mange ting, jeg strikker på. Fordi det var lidt det, jeg havde tænkt, at når jeg havde gang så meget, så ville jeg ikke blive færdig med noget som helst. Men nu er der gået 5 uger eller sådan noget, siden jeg sidst optog. Og det betyder bare, at jeg jo faktisk når at blive færdig med rigtig mange ting. Så jeg viser jer dem, sætter en progress keeper i, og så er jeg færdig, når jeg ser det næste gang. Så kan det være lige meget. Det, der er sjovt ved dem, det er jo netop, hvis man kan se, for eksempel på et tæppe eller et eller andet, ej, jeg var nået hertil, eller du ved, jeg har strikket 10 cm på den her cardigan eller sådan noget. Så vi må se. Der er nok nogle af projekterne, hvor det giver mening at sætte dem i, og så er der nogle af dem, hvor det bare lige meget. Og så er det også bare for sjov. Så nå, nok snakker om det. Mit tredje færdige projekt er min stormsvitter fra Petit Knit i det her Tweed Peer Gynt garn. Den er strikket fuldstændig lige præcis efter bogen. Jeg har ikke tur at gøre noget så helst. Altså modificere noget, ligesom jeg normalt plejer at gøre. Men når der var så mange mønsterrapporter, så har jeg altså holdt mig rigtig meget til opskriften. Og jeg har strikket den lidt længere til gengæld. Jeg har lavet ikke en ekstra mønsterrapport, for den er jo med i opskriften, men jeg har strikket ud fra, altså der hvor hun sagde, at man ligesom skulle gå i gang med sin ribkant, der har jeg strikket en mønsterrapport mere, og så lavet ribkanten derefter. Jeg har samlet op til ærmer med præcis det antal masker, som der står i opskriften. Men jeg synes, de virker meget brede. Så jeg håber lidt, når jeg så får den blokket, at jeg lige kan hive dem lidt, så de bliver lidt længere og en lille smule smalere. Men det er super svært i sådan noget her. Altså sådan ret tykt Peer Gynt er også en DK weight. Måske også lidt ligesom den her uld er lidt tykkere. Og det er jo uld. Altså det er ret rustikt. Altså jeg synes overhovedet ikke, det klør. Altså på nogen måde. Men det, det er ret sådan fluff og chunky, og det griber fat i hinanden og så videre. Så det er, det virker meget fast, og der hjælper sådan en vask. Altså jeg kunne godt finde på måske at prøve at vaske den her i sæbespåner. Altså i stedet for en decideret uldvask, fordi det synes jeg nogle gange hjælper rigtig meget på de her sådan lidt mere chunky uld. Men den er med vilje strikket oversize. Jeg har strikket den i, jeg mener, jeg har strikket en størrelse 3 eller 4. Ej, jeg mener, det var en 3, fordi det er jo mig, jeg strikker løst. Så for at nå strikkefastheden, så er jeg gået en pindestørrelse ned, og så har jeg strikket en størrelse mindre. Men altså, der skulle være, ifølge opskriften, skulle jeg have 40 cm påsatte vis, og det passer sådan nogenlunde, og jeg er ikke i tvivl om, at når den bliver blokket, så altså, den løsner sig meget mere. Det eneste, man kan sige om den, det er, at det her er en varm sweater. Eller det bliver en varm sweater.
Og jeg kommer nok ikke til at få den brugt så synderligt meget her i den her sæson. Lidt ligesom min porcelænsvitter fra sidste år, som jeg også nåede at blive færdig med, lige til den kunne få lov til at ligge i skabet helt ind til året efter, eller til det blev koldere igen. Det forudser jeg også lidt for den her. Desværre. For jeg synes, den er rigtig, rigtig flot. Og jeg glæder mig. Altså, I kan se, den er her allerede nu lange ærmer, så det kan godt være, at ærmerne bliver endnu længere. Men det skal bare være sådan en rigtig putte-putte-svitter. Så ja, stormsvitter fra Petit Knit. Igen, hvis jeg når at få den blogget, så skal jeg nok få taget et billede. Sidst snakkede jeg også lidt om det der med, at jeg var lidt nervøs for, om tweedgarnet ville tage lidt fra i forhold til mønstret. Altså, man så det lidt mindre, eller det blev lidt forvirrende for øjet. Og altså, det kan jeg godt se, hvordan, at hvis man havde den i ensfarvet, ville det nok stå endnu mere frem. Men jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig lækkert på den her måde, at altså, nu er den ikke ligesom nogen andres. Den er ikke kedelig. Der sker virkelig noget. Og når man så kommer tæt på, så kan man virkelig se alle de der mønstreporter. Som alligevel, synes jeg, hvis man strikker den i en, hvad ved jeg, navy eller et eller andet, totalt vil gå tabt. Alligevel. Så ja. Jeg er tilfreds. Så kan det være, at vi nåede at tage et billede til forsiden. Tada! Så har jeg et færdigt projekt mere, som ligger nedenunder. Et øjeblik. Nå, jeg er tilbage igen. Vores ven, han er væltet. Det skal han da have lov til. Jeg kan godt forstå, hvis man bliver træt af at høre på mig. Nå, det sidste lille projekt, det er det her scarf number 4 af My Favorite Things Knitwear, som jeg lige fik strikket hurtigt. Fordi jeg havde lyst til at prøve at strikke i det her cashmere garn. Det er 100% cashmere fra Lana Gatto, og jeg mener, jeg købte det fra Smuksak Garnbutik, noget i den retning, fordi der var noget tilbud. Der er lige præcis brugt to nøgler af 25 gram til den her størrelse. Jeg synes jo for så vidt, at mønsteret, eller hvad man skal kalde det, strukturen er rigtig fin. Jeg ved ikke, om jeg er så glad for afslutningen ude i kanterne. Og jeg ved faktisk heller ikke, om jeg er så glad for garn. Måske havde jeg for store forventninger. Det er ikke, fordi det ikke er blødt. Det er rigtig blødt, men jeg er ikke sådan ovenud lykkelig. Kan være, at jeg har fået strukket det for meget, så det ikke helt fluffer så meget op. Men jeg har faktisk bare haft det liggende. Jeg har ikke hævet i det, da jeg skulle blokke det. Og så, nu købte jeg det her, fordi det var det, der var. Men farven til mig, synes jeg ikke er god. Så jeg har faktisk spurgt min mor, om hun ville have det. Så hvis hun kunne tænke sig det, så får hun det. Hun er også ligesom den eneste, jeg ikke har strikket et tørklæde til, så det vil være meget passende. Det er kun fordi, hun normalt ikke rigtig går i strikkede ting og sager, så hun skal jo ikke sige ja, bare fordi hun synes, hun skal sige ja. Men mere fordi, hun reelt vil bruge det. Men hun går rigtig mange ture, så jeg tænker da absolut, hun godt kunne bruge sådan et lille tørklæde. Det kan lige vikles to gange rundt. Så det har faktisk den perfekte størrelse. Jeg er bare ikke... Sådan er det en gang imellem. Og det var bare sådan lidt en sjov strik. Jeg har også strikket i forbindelse med en samstrik. Fluffy scarf samstrik, som der er sådan en amerikansk podcaster, der har haft gang i. Så ja, scarf number 4. Ikke nogen vild succes, men sjovt at strikke. Ret sådan lige til dem, der ligesom hurtigt læse, hvor man er. Og i forhold til et sofiskarf, hvor det nogle gange kan være lidt svært at se, om det er, om det er tid til en indtagning eller en udtagning, så synes jeg måske, det her var en my nemmere. Så ja, opskriften kan jeg sagtens anbefale.
Jeg vil måske prøve at indsætte en, sådan en i-kort i kanterne. Ja. Who knows? Men det er færdigt, så det tæller. Og det runder så de færdige projekter af for den her gang. Så er der i gang med andre projekter. Og jeg er selvfølgelig i gang med noget af det samme, som jeg også viste frem sidste gang. Fordi at noget ligesom har fået mere kærlighed end andet, hvilket I kan se på, at det jo så er blevet færdigt. Og så er der så andre ting, der er ikke er blevet færdige. Og nogle af de ting er dem, vi får lov at se nu. Så vi går i gang med de igangværende projekter. Det første projekt er min Carly cardigan fra Irene Lind, som jeg er ved at strikke i det her Fisherman's Wool, som er det samme som det her. Og jeg har strikket det. Hertil er jeg noget. Det er en cardigan i snoninger over det hele. Masser og masser og masser af snoninger. Jeg har næsten lige samlet til kroppen. Så nu er det videre lidt bare frem og tilbage, frem og tilbage. Den har en lidt anden konstruktion med den her trekant. Rebinang. Men altså for så vidt nu, når jeg så også bare kører rundt og rundt, så er det ret nemt, fordi det er det samme mønster med det samme frekvens på alle snoningerne, så er det ret nemt at huske mønstret. Det eneste var så at huske, hvornår jeg nu nåede til den næste pin. Så en af de ting, nu tager vi lige, mens vi er her, må jeg sige, jeg har købt, det er, jeg har købt de her små maskemarkører, hvad hedder sådan nogle lightball stitch markers, men hvor der er tal i. Så I kan se her, der er det alle de lige tal, jeg har kørende. Og så sætter jeg simpelthen bare ind på, hver gang jeg har strikket en vrangpind, jeg kører med de ulige, så sætter jeg altså så 1, 3, 5 og så videre, fordi jeg ved, at jeg skal til at lave en snoning, når jeg så når til pind. Så dem skifter jeg simpelthen bare. Jeg flytter dem for hver gang. Jeg har strikket en gang frem, en gang tilbage. Så flytter jeg en af de her små mærker. Og det synes jeg egentlig fungerer ret godt. Så behøver jeg slet ikke at kigge i min opskrift. Jeg kan simpelthen bare strikke der ud af, og så flytte på dem her, og så husker jeg, hvor jeg skal lave noget. Så nu dukker der også lidt af de ting op, som jeg har købt, som jeg så vist frem sidst, men som ikke blev optaget ordentligt. I så også, at jeg havde sat en progress keeper i denne her. Den sad her, fordi at jeg sidst var nået til højre forstykke. Der var jeg nået hertil, og så trævlede jeg op, og det gjorde jeg altså sådan, så at snoningerne er kommet til at passe med skulderen. Men der sidder altså en lille bitte progress keeper, som ikke, ligner sådan en Halloween snotklat. Og det er jo ikke fordi, at jeg er sur på projektet, men det tager bare lang tid med alle de snoninger. Og det er jo derfor, jeg har valgt den. Det er jo for, ja, et, fordi jeg synes, det ser flot ud, men også fordi jeg synes, det er rart at have noget, der sådan tager lidt tid. Så jeg husker, at det er meningen, at strik skal være langsomt, og ikke bare handle om at få en milliard ting færdig. Så det er rigtig fint for mig. Derudover har jeg også mine små retstyr i her. Også noget, jeg har købt. Alle de her ting, det er fra sådan nogle Etsy shops, og det er jo bare at søge, til man finder noget, man synes, man kan lide. Jeg har fået sendt fra Holland, og jeg har fået sendt fra Canada, og det kan selvfølgelig godt tage noget tid, kan man sige, når det skal langvejs fra. Men jeg synes, det har været meget rimelige priser, også fragtmæssigt, og fordi det er sådan nogle små ting, der ikke vejer så meget. Og de er da hyggelige. Hvis I ikke ved det, så hedder jeg Hjort til mellemnavn, så det er derfor, at det er en lille Hjort. Men ja, jeg træsker derudad, skulle jeg til at sige. Jeg knokler derudad på min Carly cardigan, som jeg tror, jeg er blevet enig med mig selv om, bliver til en vest. Så der kommer simpelthen bare til at være en
ribkat på her i ærmegabene, og så kommer sådan en enkelt lille aflukning her nede langs knapstolpen, men der er ikke knapper i. Fordi jeg blev enig med mig selv om, at nu har jeg så mange andre cardigans i gang, så kunne det godt være, at jeg egentlig ville få mere glæde af en vest. Og jeg ville jo altid, hvis det var, kunne skrive ribkanten op, og så lave det op til en rigtig cardigan med ærmer. Rigtig cardigan. Så ja, det tror jeg er blevet enig med mig selv om, at den kommer kun til at have, altså have korte ærmer. Cardigan i ren lin. One. Så I også, at jeg arbejdede på min Montrose cardigan af, hvad hedder de nu? Hvad er det, hun hedder? To sekunder. Coco Amour. Coco Amour Knitwear. Og sidst i så den, var jeg i gang med bagstykket, og jeg havde fundet ud af, at jeg ville strikke den her bukligarn, som jeg havde tilbage, eller som er det samme bukligarn som min Leith cardigan, altså sådan en drops buklig, at jeg ville strikke det sammen med noget lammeuld, som også var det, jeg bruger til mit sweet shop blanket. Der skulle lige ind og vende. Godt. Men jeg har trævlet det op igen. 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 Så ja, nu er Montrose cardigan i gang med sit fjerde eller femte forsøg på noget. Men jeg kan stadigvæk rigtig godt lide udtrykket. Det her er så en version, jeg har haft gang i tidligere, fordi, at som I måske husker, så fortalte jeg sidst, at jeg havde prøvet at strikke den i den her enkelt bukle, og jeg synes, det blev for tyndt, eller hvad man skal sige. Altså det blev for, jeg ved ikke om I kan se, man kan se igennem det ret nemt. Altså det er ret hullet. Det er stort i maskebilledet, eller hvad man kan sige. Men efter at så have nået næsten samme sted med buklæen og larmeulden, så synes jeg bare, at den begyndte at blive for tung, og det var bare slet ikke, altså, det var ikke det, jeg ville have ud af den cardigan. Det skulle være sådan en sommerlig, let cardigan. Altså det skulle i hvert fald være sådan rimelig, ja, det skulle ikke blive for tæt i stoffet. Og det er det i hvert fald ikke nu. Så jeg gik i gang igen. Denne gang kun én tråd af drops bouclé på pin 3,5, mener jeg. 4,5. Og er nået til, at jeg lige præcis, altså vinderligt lige præcis, har taget fra til, eller har samlet til krop. Kalder vi det? Vi siger det. Samlet til krop. Det er jo meningen, den skal være ret oversized. Altså det er bare lukket i opskriften. Jeg strikker en størrelse 2. Og jeg burde nok egentlig strikke en størrelse 3 eller 4. Men den har et kæmpe bevægelsesrum. Og så meget vil jeg simpelthen ikke have. Så jeg har strikket den lidt på en lidt mindre størrelse. Og jeg tror, det kommer til at passe meget fint. Så den stadigvæk bliver lidt boxy, men ikke kæmpe, kæmpe stor. Fordi at det netop sådan, jeg tænker, at det skal være sådan over en sommerbluse ting. Der vil den være perfekt. Altså det er jo stadig uld. Det her buklegarn, det er alpaka, som jo er varmt. Og så må der være noget kunst i, lad os prøve at se her. Ja, 80% alpaka, 15% uld og 5% polyamid. Så det er jo ikke, altså, og ikke sommergarn. Men jeg tænkte nu, når den så bare er så stor i maskebilledet, så vil det nok gå ind. Men nu er det simpelthen bare derudaf i det her sådan riller, som udgør mønstret i Montrose cardigan, som er bagstykke, samler op til forstykke, samler op til forstykke og strik krop, som i efterhånden er ved at være at kende den, og det er de her drop shoulder
Og ja. Altså det er stadigvæk ikke det nemmeste garn at strikke i, fordi man får meget nemt fat i nogle af de løkker, der ligesom er, så man ikke får selve snoren. Men jeg synes altså, det går super godt på mine de her prympinde, som jeg købte. Det går altså bare meget nemmere. Det må jeg sige. Så nu er det bare et spørgsmål om at holde ud og holde ved. Og så er jeg lidt spændt på, når vi så når til knapstolpen på den her, fordi at der er også en dobbeltstrikket knapstolpe. Og det bliver spændende på, altså med det her garn. Holde styr på. Ja. Den tid, den sov. Lige nu, så synes jeg, det går meget fint. Det er sådan lidt den, jeg tager om aftenen, når jeg ikke kan tænke særlig meget, men stadig kan tænke lidt klart. Fordi ellers så kommer jeg altså til at lave fejl i selve mønstret. Altså man siger, hvornår er det en ret pind, hvornår er det en vrang pind. Nu er jeg heldigvis færdig med at skulle tage ind og ud. Eller ikke så meget ind, men tage ud til V-hals og til ærmegab. Så nu er det bare frem og tilbage. Det går trods alt lidt nemmere. Men ja, den her gang i. Og så har jeg fået slået op til en sommertop. Ja, altså alt med mig bliver jo en saga, det ved I godt. Men i mit sidste afsnit, min sidste minisode, der snakkede jeg om sommerstrik og hvad jeg ligesom havde på tegnebrættet. Og en af de ting, jeg ville strikke, var sådan en stribet t-shirt fra et Sandnes sommerhæfte, som jeg købte sidste år. Den har droppet. Vent lige, vi spoler lige tilbage. Først og fremmest havde jeg sagt, at jeg ville gå i gang med Andrea Murray's den t-shirt Velikor. Den snakkede jeg om, at jeg ville slå op til med samme, og det gjorde jeg. Jeg synes ikke, det fungerede. Så købte jeg, hvad hedder den nu? Seaglass Tee. Hvor det er sådan meget restestrikprojekt. Fordi jeg tænkte, den ville gøre så godt i det der multifarvede garn. Det blev heller ikke godt. Den har rundt bærestykke. Og det er for så vidt fint nok, men jeg synes bare ikke, at udtagningerne læser pænt. Jamen, det er en mig ting. Det er totalt mig ting, men nej. Så jeg har lidt givet op på den der ulti lige nu. Men et eller andet skulle jeg jo i gang med, for jeg skal have slået op til en top til at være topberedt. Det er tradition. Så derfor så slog jeg op til den her t-shirt fra bladet, som jeg husker ikke kan huske, hvad hedder. Men det her Sandnes hæfte. Og da jeg fandt det frem, finder jeg også ud af, som alt andet norsk, hvad jeg vil sige, så strikkes den jo nedefra og op. Og jeg magtede det egentlig ikke helt, fordi at jeg netop lige med denne her, og det garn, jeg havde tænkt mig at bruge, bare ville blive ved med at strikke, sådan så at jeg faktisk gerne ville have den sådan lang og bølgende, så den skulle være ret stor. Og det synes jeg er svært, når det er nedefra at få at vide, hvor meget garn har jeg egentlig at gøre godt med, hvor længe kan jeg blive ved med at strikke krop. Og så prøvede jeg at vende den om, så jeg strikkede, altså simpelthen bare strikkede bare opskriften bagfra. Og det ved jeg, at man kan. Men ja, jeg kunne sgu ikke regne den ud. Altså. Og jeg er nok også mere sådan en skridt for skridt, tage det som det kommer type, når jeg strikker, så derfor så bliver det sådan meget, så læser jeg det her, og så strikker jeg det, og så læser jeg det næste, og så strikker jeg det. Så det der med, at jeg skulle strikke en hel opskrift, og så prøve at sidde og regne ud, hvis jeg gør det her nu, hvad kommer det så til at betyde, når jeg når derned til? Jeg magter det ikke. Og jeg vil også bare gerne slå op. Så blev jeg også enig med mig selv om, at det var egentlig åndssvagt, at jeg ville gå i gang med at strikke en Ravland t-shirt, fordi
at jeg jo ved, at jeg ikke så, at jeg ikke synes, det sidder så pænt på mig, når jeg strikker Ravland. Altså runde bærestykker kan gå an, men allerhelst drop shoulder eller sådan sadelskulder og contiguous skulder og sådan noget lignende. Jeg kunne heller ikke lige regne ud, hvordan jeg kunne ændre tallene til, at det skulle være en anden slags skulder. Så jeg blev enig med mig selv om, nu finder du noget helt andet, som har det, du gerne vil have. Så jeg prøvede, du ved, at gå ind på Ravelry og søge T, contiguous, DK weight, bla bla. Nej, der kom ikke rigtig noget fra. Og så var det, jeg kom i tanke om, at jeg rigtig lang tid har været vild med The Knit Pearl Girls, The Farnham T, eller The Farnham Sweater faktisk først. Men der er også kommet en t-shirt version, som er i DK weight, som er med sådan en drop shoulder-agtig konstruktion, og med striber. Så det var alle de ting, så bare sådan check. Jeg ved af erfaring, at hendes opskrifter er enormt omfattende. Altså hun skriver sindssygt mange ting. Jeg synes, det er okay, hvis jeg så bare ligesom ser bort fra alle ordene, og så bare strikker det, der står, jeg skal strikke. Så kan jeg godt finde ud af det. Men jeg kan ikke indtage alle de der informationer, hun vil have, at jeg skal vide, og før nu og huske på, når du når dertil. Og så. Nej. Så vi må se, hvordan det går. Men indtil videre er jeg heller ikke nået særlig langt. Og jeg har også været lidt om i det. For en havde jeg tænkt, at jeg skulle strikke i det her garn fra Lena Gatto. Og så i en hvid, ufarvet garn, som jeg havde brugt til min sweater nummer 26 fra Bakilrik, mener jeg. Jeg har købt sådan et høre silkegarn, rigtig, rigtig lækkert, som jeg havde til overs. Det var de to sammen, jeg havde tænkt mig at strikke. Men i den her tige skal jeg bruge mere, altså flere meter, end det jeg havde ud fra det her. Så derfor så gik jeg ned og fandt min dropspil, som jeg jo havde til overs. Og den havde jeg snakket om, at jeg ville strikke noget andet i, men det er fuldstændig ligegyldigt. De to passer rigtig fint sammen i farven. Og nu kommer det her stadig til at være sådan main color, og det her kommer til at være striberne, i hvert fald til at starte med. Hvis jeg løber tør for det her, så vender jeg det altså bare under sådan halvvejs. Så vender jeg det op, og så bliver det her lige pludselig de brede striber, og det her bliver de smalle striber. Jeg må prøve, du ved, når jeg når til at samle kroppen. Jeg tænker, at jeg strikker ærmerne. Når jeg har samlet til krop og taget fra til ærmer, så strikker jeg ærmerne. Og så må vi se, hvor vi er i forhold til garn. I hvert fald, så er jeg kun lige gået i gang med bagstykket. Og er blevet færdig med vendepindene. Så det er jo ikke møg, jeg kan vise jer. Det er det. Og det er jo her i starten, kan man nærmest ikke engang se striberne, fordi at det er noget meget lyst. Men det er jo farveskiftende, så det bliver mørkere dernede af, og jeg glæder mig helt vildt til at se, hvordan det kommer til at se ud. Det er meget, undskyld, jeg skal lige kunne se med her, hvor meget I kan se på her. Ja. Det er meget løst igen i maskebilledet, altså man kan tydeligt se igennem, men det synes jeg altid, der er, også bare når man strikker i dropspil, at det ser faktisk helt forfærdeligt ud, mens man strikker det, og når man så vasker det bagefter, så bliver det skide godt. I hvert fald er det meget altså drapey, og det kan jo, sådan skal en sommers t-shirt bare være. Og når man har den på op imod huden, så altså så kan du alligevel ikke se noget. Og hvis det endelig er, så tager jeg en sådan undertrøje på indunder. Indtil videre er jeg i hvert fald slet begejstret. Det her garn fra Lena Gatto, som er 72% bomuld, 28% viskose, er sådan lidt tyk tynd. Men det synes jeg ikke gør noget som helst. Altså det synes jeg nærmest bare gør det bedre. Så ja, slemt begejstret indtil videre. Kunne godt komme til at overtage alt min strikketid meget nemt. Men mere er der ikke rigtig at sige om den, fordi jeg ikke er nået længere. Så ja, jeg strikker den på min Lantern Moon pinde i en 4 mm. Jeg mener nok, at hun siger, at man skal bruge
3,5 ifølge opskriften. Men jeg vil gerne have, at det var sådan ret løst, og jeg ved, jeg kender min strikkefasthed på, altså i tropspil. Jeg bliver på min pin 4. Det eneste, jeg kan være urolig for lige nu, det er i forhold til striberne, og så det her sådan plantegarn. Så det der med at hæfte ender. Altså, der kommer jo til at være mega mange ender. Og jeg gider ikke bære garnet med ned langs, fordi så bliver samlingerne, altså når jeg skal samle op, bliver bare så tykke. Så jeg må finde ud af, hvad jeg gør i forhold til at hæfte ender den tid, den sår. Men det er næsten det eneste, der sådan lige nu kan være en bekymring for mig. Så det var det fra igangværende projekter. Og så skal vi jo så videre til kommende projekter, så jeg bladrer lige. Men inden jeg går helt i gang, så vil jeg bare sige igen, jeg strikker jo altså på andre ting, end dem jeg viser jer her. Det er bare, jeg synes ikke, der er nogen idé i at vise jer noget, som jeg ikke er kommet længere med. Så min sok, min tæpper, den vest, jeg havde gang i, med mohair og rhinogarn, og så en enkelt teststrik. Alt det får I altså ikke lov at se det i dag. Jeg tænker også, at jeg bruger nok tid på at snakke om alt det andet. I hvert fald, så får I da se, når der er noget at se. Så. Altså. Kommende planer. Der har jeg altså til gengæld måske ikke så meget at sige. Fordi, at hvis I har set min sommerstrikke minisog fra sidst, så ved I, at det er ligesom, det er dem, der er mine planer. Det er det, jeg tænker at strikke. Hvis I ikke har set det, hvad har I gang i? Kom dog afsted ind og se det. Der snakker jeg i hvert fald om, hvad jeg har af planer i forhold til at strikke sommerprojekter af sommergarn fra lager. Og det er lidt det, jeg har i tankerne. Så altså, det er mine planer. Der er ikke nogen grund til at gentage dem. Det eneste er, at jeg tog mit fantastisk bløde garn med fra Uni Lykkepiller, som jeg ville strikke en T1 fra My Favorite Things Knitwear. Og det tænker jeg også stadig kunne være rigtig flot. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg havde fået ind i hovedet, at det var Merino Silkegarn. For det er det overhovedet slet ikke. Det kunne også godt være, at I kunne se, at jeg blev sådan lidt forundret, da jeg sad og viste det frem. Men det er jo faktisk sådan alpaka silke garn. Og altså, det er super lækker blødt, og der er også cashmere i. Virkelig lækker blødt. Men det er stadig varmt, og jeg synes måske, det er for varmt til en tige. Så nu er jeg lidt ude i at måske strikke den cardigan, som jeg havde snakket om, at jeg ville strikke i tropspil. Strikke den i det garn. Så millicardiganen fra Irene Lind igen, overvejer jeg nu at strikke i det garn. Men det kommer lidt an på, jeg tror, der skal jeg have lavet en strikkeprøve, for det kommer an på et strikkefastheden, men også, hvordan ser det garn ud i sådan et hulmønster. Fordi det er jo ikke super sådan variegated, men der er alligevel nogle flere farver i. Altså, den er ikke helt sådan tonet. Så det må tiden vise. I hvert fald, så kunne det godt være en ting, jeg kunne finde på at gå i gang med. Og det kan også godt være, at den får lov til at vente til lidt senere, og så jeg strikker nogle flere trøjer lige nu, altså sådan sommer, decideret sommerting. Pas, jeg ved det ikke. Jeg er i hvert fald allerede begyndt at tænke, måske fordi jeg har så godt styr på, hvad jeg synes, jeg skulle strikke af sommerting, så er jeg nærmest allerede gået i gang med at planlægge, hvad jeg skal strikke til efterår, vinter næste år, eller i slutningen af året. Fordi det er sgu også bare sjovt at strikke svitre. Altså, det må vi bare sige. Så der er jeg også allerede i gang med at planlægge, hvad jeg skal strikke til vinter. Så derfor har jeg ikke så meget snak om planer. Til gengæld så har jeg lidt indkøb. Også fordi de blev kuttet af sidst. Så jeg er så lidt i tvivl om, hvad jeg har vist jer. Men nu tager vi det. Jeg forsvinder lige ud af billedet. Først og fremmest var der jo de her små ting og sager, som jeg havde købt på Etsy. Og nu har jeg bare taget nogle af dem med, fordi at nogle af dem er jo i brug. Men der er også de her små lamaer,
som er sådan altså det pindestopper. Og så er der to progress, eller der er tre progress keepers. Og der er en garnnøgle, der er en Eevee, en Pokémon, og der er sådan et lille hjerte. Jeg har også købt nogle flere sådan af de der Lightball Stitch Markers, men bare sådan i sådan regnbuefarver, forskellige farver. Så det er ikke fordi det er blevet til meget, men jeg kan meget godt lide bare at have lidt sjovt til mit strik, lidt pynt til mit strik. Og så så I mit det der Nemagarn. Så er det jo ved at være lang tid siden, fordi ja, jeg troede, jeg havde det med sidst, det havde jeg ikke. Men jeg købte sokkeklubben for februar, må det så være, fra Etchan, som var den der hyldest til Daisy. Altså, det var i forbindelse med skift af tronen. På tronen, må jeg være at sige. Nu har jeg snakket længe. Men ja, det købte jeg i hvert fald, og det er jo det her fantastiske marguerite-farvet garn, og så den her mini med guldglimmer i. Jeg synes, det var så fint med noget sparkle, som vi slet ikke vidste ville komme. Jeg synes, garnet er fantastisk flot, men jeg kan ikke se, hvad det skulle blive til andet end, altså, hvis jeg tilfældigvis fik et sjal, der skulle være guld. Men det, til mig skriger det altså sokker på et eller andet tidspunkt. Så får jeg jo også min Netbrem Moltrup Garnklub, og igen, fik I ikke set den fra februar, så er det denne her fantastisk flotte, der skulle være Ring of Power, så det her er altså det gyldne fra ringen. Jeg synes, det er vildt flot. Virkelig, virkelig flot. Og altså, på det her tidspunkt begyndte jeg at tænke, kan vide, om hun laver det lidt mindre spæklet i år, fordi jeg synes, det er sådan tilpas tone i tone til det, der gør sig rigtig godt i sjæler. Og det må man så bare sige, at fra marts måned, der holder hun lidt af det samme. Altså, der er selvfølgelig spækkels i, men det er stadigvæk meget ensartet i farven. Det her var second breakfast, så det var sådan mere altså hobbitterne og deres grønne tøj og boliger og hvad der hun ellers blev inspireret af. Det er super flot i farven. Jeg har vildt meget lyst til at nupse den her til mit switch-up blanket. Den vil passe perfekt ind. Men jeg skal nok lade være med at pille ved. Fordi at jeg er bange for, at jeg vil få dårlig samvittighed. Det lyder forkert. Men jeg har faktisk ikke helt besluttet mig for, om jeg vil gøre ligesom sidste år og gemme dem alle sammen til sidst. Men det var bare så hyggeligt. Så jeg tror, jeg kommer til at fortryde det, hvis jeg ikke gemmer det. Så lige nu er planerne altså at gemme dem alle sammen. Så havde jeg købt garnklubben fra Wool Collective, som er begyndt at lave en garnklub også, som er med stjernetegnene. De gør det på en lidt anden måde, hvor at man, altså man kan købe hver måned, men det er ikke sådan noget, man gør fast. Du kan godt købe den her måned, og så først købe igen om 3 måneder. Men hvis du køber 4 på et år, så får du 25% på det sidste fed, du køber. Grunden til, at jeg blev fik lyst til at købe det, var fordi, de har en helt anden base med, end jeg synes, de andre håndfarver har. Og det er den her bask, som er Baby Alpaca Silky Cashmere, men det er en fingering weight. Og for januar, eller var det februar? Det var nok februar. Der var det den her helt fantastiske blå en, som skulle være vandmand. Det giver meget god mening. Den er virkelig flot, og den er virkelig blød. Altså, virkelig blød. Jeg tænker, at den er perfekt til sjaler. Altså, om det så er sådan din fingering weight, så du har 400 meter, så du kunne godt lave sådan et scarf, bare et fed. Men også flere sammen, tror jeg, kunne blive nogle sindssygt lækre sjaler. Altså virkelig lækre. Så da jeg så den her, så sagde jeg ligesom til mig selv, okay, hvis inspirationsbilledet for næste måned siger dig noget, så må du godt købe den igen, fordi så kan du ligesom vurdere, okay, var det her bare sådan ligesom one hit wonder, og så må vi se, hvordan det går. Så jeg købte også for marts, som var den her
enormt lækre. Altså, helt vildt flotte farver. Som var... Jeg kan ikke huske, hvilken stjernetegn det var. Nå, det kan være, jeg kommer i tanke om det. Hvad det hedder? Nej, jeg kan sgu ikke huske det. Undskyld, hvis jeg... Nej, jeg bandede ikke. Men det er vildt flot. Altså, det er vildt flot. Jeg elsker de der farver sammen. Jeg synes, det er helt fantastisk. Og igen, altså, så blødt. Den, de så er kommet med her til... kan jeg så strikke det sammen. Som de er kommet med her til april. Den har jeg ikke tænkt mig at købe. Simpelthen fordi inspirationsbilledet var sådan grøn og gul. Og jeg tænker, nej, jeg har så meget grønt garn. Og stadigvæk efter, at jeg havde strikket til det. Og så var jeg inde at tjekke på deres hjemmeside, at de har stadigvæk liggende fra de tidligere garnklubber, som man kan købe. Så jeg håber lidt på, at hvis jeg kommer til at fortryde det, og synes farven er fantastisk, så kan jeg stadigvæk nå at købe. Og ellers så ser jeg bare, om maj måned skulle være mere sådan det, jeg havde lyst til. Så har jeg købt... Nu vil jeg helst ikke købe sådan en glam for meget. Det er ikke så spændende, kan man sige, i forhold til farven, fordi det er ufarvet garn. Det er fra Sysleriet, og de er... har fået en ny base, som hedder Brushed Deluxe, som er 53% baby alpaka, 34% silke og 13% cashmere. Så i og for sig rigtig meget som denne her, men det her er en lace weight, så den løber altså 400 meter på 50 gram, og så er den mere fluff. Altså jeg kan godt se, at den er en helt anden sammensætning, eller måske ikke så meget sammensætning, men en helt anden. Den her har meget mere alpaka, og den her har meget mere silke. Så det er jo så en silketråd, hvor her er det spundet sammen med. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men i hvert fald, grunden til, at jeg købte det her, er fordi, at jeg selv vil farve på det, og jeg er meget interesseret i at se, om det her også vil kunne være en erstatning for mohairen. Fordi som det er lige nu, har jeg brugt suri alpaka ind i stedet for mohair, fordi jeg synes, det er klør. Men det kan også nogle gange faktisk fluffe for meget, og nogle gange fælder det også ret meget. I hvert fald med den der big suri. Så jeg var simpelthen også bare interesseret i, hvordan den her opfører sig, hvordan følelsen var varm af den, alle sådan nogle ting. Altså, hvordan er den anderledes end suri alpaka ind? Umiddelbart, sjovt nok følelsen, altså den er virkelig blød, men den er mere ulden end surin på en eller anden måde. Så jeg er rigtig spændt på at se, hvordan den bliver. Der kommer mere om, hvad jeg tænker mig at bruge den til i det næste minisode. Så det hører I noget om. Nu er vi simpelthen ved vejs ende, og jeg føler da også, at jeg har talt det timevis, folks. Jeg håber, at I har holdt ud. Hold med, og så er jeg bare smadret glad for jer. Jeg værdsætter hver en kommentar. Jeg elsker, når I bidrager med noget, og også selvom det bare er et like eller abonnere. Så tusind tak, fordi I ser med. Jeg ønsker jer alt gang med hjertet.